så du en kylling. Du mener den, de der tingester, som vi har derhenne? På den der, på den der objekt derhenne? Den blå og grønne tingest? Ja, den der med liv på. Har den liv på sig? Ja. Og hvorfor er vi oppe på månen uden rumting? Rumkasketter? Hvad hedder du? Jeg hedder Oinky. Hvorfor er du her? Hvordan er du rammet på månen? Åh, jeg har bare brugt den her tingest her. Hvad er det for tingest? Nå, jeg ved heller ikke, hvad navnet er på den. Okay. Nå, vi vil gerne med ned på den der tingest derhenne, som er liv på. Vi kan blive gode venner. Ja.